sammen, og i dag, der skal vi spille noget mere Jurassic World Evolution. Episode 13 eller 14, det kan jeg ikke huske, men som I kan se, så har jeg tjent lidt flere penge siden sidst, så jeg har lidt penge at gøre godt med nu. Men det står rigtig godt ud, udover at vi ikke rigtig har noget strøm, som ikke er så godt, så det vil være det første, vi skal gøre. Undskyld, det lyder lidt hæs, men hvorfor er den slukket? Hvad i verden? Jeg er lidt hæs lige nu, men det gør ikke noget. Nå, så bliver jeg også nødt til at sælge driven. Oh my god. Der er en eller anden dum person, der har været inde og slå på strømmen. Jamen, det er jo fantastisk. Nu skal jeg da køre i vores lille jeep her, og lige ved at køre ind i alt. Ja, se, jeg kører lige igennem et træ. Ej, hvor er jeg god. Nå, men lad os komme ind og få strømmen op og køre igen. New vehicle skin. Fedt. Sejt. Så er vi her næsten. With a rep like yours, you'll soon have the loyalty of the entire security division. Så er vi her. Taking back control. Så burde der være strøm igen. Yep. Nu mangler nu strøm. Okay, ja, vi skal have en ny power station. Vi skal have en power station mere, kan jeg mærke. For det går der aldrig med, så lidt strøm vi producerer lige nu. Der er der plads til en power station mere. Og så skal vi have en sti ud til vores main sti her. Og så har vi alligevel stadig 500.000 at gøre godt med. Så vi har lidt penge nu. Jeg tror ikke det er så rart at være i park i dag. Men ja, okay, det er ikke sjovt at være i park i dag. Det er bare ikke. Men nu får vi endelig fikset det strømproblem. Ikke? Og når den er ude i byen. Kom nu. Det er lidt. Skynd dig. Nå, okay, nu teleporterer det bare over til den anden platform, eller hvad? Okay. Ja, det kan man også gøre. Nu har jeg hoppet den op på den anden. Okay. That makes so much sense. Det giver så god mening. Bare hopper fra en til en. Okay, og nu forsvandt den bare. Nå, nu har vi strøm i hvert fald. 48 unused power. Det er jo slet ikke dårligt. Nej, det er ikke dårligt. Men ja, vi skal sende dem her igen. Vi skal herud på den der igen. Det er lige en. Så skal vi vel egentlig bare vente til de kommer tilbage, så vi får vores nye Brachiosaurus. Er der noget, vi ellers lige kan lave? Nej, det tror jeg ikke, der er. Sådan lige. Okay, I kan huske sidste video, der er videoen stoppet, hvor jeg ikke snakkede noget tid. Vi gør det samme med den her gang. Der laver vi en lille sej effekt, så vi ses lige om lidt. Tilbage igen. Så er vores helikopter også kommet tilbage. Så lad os se, hvad der er med hjem. Der er nogle Brachiosaurus med hjem. Så nu kan vi faktisk endelig få en Brachiosaurus. Så lad os få noget mad til den. Så vi skal have en tall herbivore feeder. Så lad os bare sætte den sådan her. Sådan der. Og så skal vi jo sådan set egentlig bare vente. Lige om lidt så burde vi kunne lave vores nye Brachio.
Hvor langt er de der fossiler? Hvor langt er de fossiler? De er... Nå, de er færdige nu. Eller den ene i hvert fald. Så lad os forlade os. Lad os prøve. Yeah. I don't have that kind of money right now. Yeah. Yikes. Yeah. That's not too good. Ja. Så kan vi lige kigge i mellemtiden på 37. Det er ikke nok til at tjene så mange penge så hurtigt. Vi skal nok bruge nogle flere dinoer. Det er rimelig dyrt dinosaur, det der. Det gør vi gør. Hvad koster en kød? 550. Oh nej, This hvad? opportunity is too good to miss. So, don't. Nej, det klarer det siger vi ikke ja til. Nå, men har jeg også det plads her bagved, eller hvad? Har jeg også plads her? Nej, jeg har ikke. Jo. Nå, det er jeg skal lave et kødbur, eller i hvert fald begynde på det. Nå ja, jeg tror jeg vil begynde på et kødbur i mellemtiden. Men nu skal vi så også lige vente på en masse penge til vores forskellige ting. Så lad os få vores egen ned. Som er, vi bruger electric fences den her gang. Fordi det er noget kød, det er jo kød, og det skal nok have rimelig meget plads, sådan. Jeg ved ikke hvad vi gør der. Men det skal nok have rimelig meget plads, sådan noget. Jeg har jo haft dem for en af mine andre. Eller en af de andre videoer, jeg lavede på den her serie også. Så, ja. Så lad os få en gate. Lige der. Nej, her. Vi laver en gate der. Og... hvad skal vi mere bruge derinde? Vi skal bruge noget mad. Vi skal bruge noget mad til ham. Vi skal bruge mad, som koster 200.000 eller 250.000. Det er også rimelig dyrt, og så skal vi så også lige have indhegnet det her stykke for overhovedet at kunne få den, og yeah. Det bliver skam nok i næste video, at vi får de der ting. I den her video skal jeg nok lige prøve at fokusere på lidt og få tjent nogle flere penge. I det, ikke sådan fordi det går også helt vildt vanvittigt godt lige nu. Men så står de her 4 bare i en gruppe, eller hvad? Her, de står bare og snakker sammen. Kan vi gøre lidt flere af dem? Sagtens, vi kan sagtens gøre flere af dem. Så lad os få nogle flere. Ej, okay, måske ikke lige de dinosaurer, vi skal. Måske skal vi prøve at få nogle Edmontosaurus eller sådan noget. Ja. Vi tjener ikke ret meget lige nu. Det er heller ikke så sindssygt godt. Hvor vil folk gerne toiletter for eksempel? De vil gerne toiletter i starten, ellers er det fint. Hvad med gift shops? De vil gerne have gift shops hernede. Men jeg tror, jeg holder det sådan der. Hvad med... okay, så... vi skal nok have lavet et eller andet hernede også. Så hvis vi lige får demolished noget af det her, så laver vi sådan en sti her, de ting hernede også. Yeah, sorry, I need a bigger path for you guys. There. I just need this thing. Der og så der. Så skal vi lige have connectet ham her igen. Så får vi lige ham connectet. Og hans plads der. Og så kan vi måske lave noget madting hernede også på et tidspunkt. Men ikke lige nu, fordi lige nu der er jeg too broke til at gøre til at gøre noget som helst.
Der tjener vi 32.000, det er ikke ret meget. Ja, det er hvad jeg bruger pengene på. Tror jeg. Nej. Are you serious? Jamen altså. Kan jeg få... Jeg tror bare jeg kører selv den her gang. Igen. Lad os køre derop. Vi kan også lidt at dykke her og se om vi kan være med at ramme nogle mennesker. Jeg mener ramme alle de med, jeg mener. Lad være med at ramme nogle mennesker. Ja, som I kan se, så rammer jeg ikke et eneste menneske lige nu. Jeg har ikke ramt et eneste menneske. Nej, ikke et eneste menneske. Slet ikke nogen. Så vi kan få en... Ja. Okay. Det er rimelig heldigt, den der. Hvad vil sige? Ja, jeg fik den. Slet ikke godt sagt. Slet ikke. Nå, så vil vi være heroppe igen. Ja. Så den blev rebootet. Nu har vi 250.000. Det kan være, at vi skal tage nogle kontrakter måske. Hvor var vi gået der? Jeg tænker mig nogle entertainment den her gang, tror jeg. Contracts are the bread and butter of our work. And who doesn't like more bread? Taurus. Nej, det er vi ikke lige nu. Ja, og så er det... jeg er så dum. I'm so stupid. Men nu kan jeg få en Edmontosaurus, ikke? Har jeg kun en? Jeg tror kun jeg har en Edmontosaurus. Har jeg en? Nej, jeg har to. Nå. Det kan være, at jeg skal have nogle Triceratops, så. Er det ikke sådan 230.000 eller sådan noget, de koster? Jo. De er også rimelig dyre. Skulle jeg gøre det? Lidt i tvivl. Ja, vel lad os gøre det. Lad os få en ny planteæder i vores park. Og nu har jeg så lige brugt mine penge, ellers så kunne jeg gå ind på research og begynde at research noget, der er måske nogle building upgrades, fossilcenter, der mere er det her 6, ja, den gider jeg ikke rigtig her. Here's a new contract. I thought of you first. 110. Hvad er det for en? Who doesn't want to have a little more of, well, anything? Det er Money's a good 110.000. Make this contract worth it, huh? See what I did there? Det kunne være, jeg ikke skulle have taget den. Ja. Nå, kan nu så den der, som tager 10.000 år, før jeg har completed den. Fedt. Yay. Nå, men research center, de er... Skal jeg ikke få jer sendt ud til klar til at hente noget eller andet til noget? Nej. Skal nok bruge jeres penge på resupply dem der egentlig. Når jeg har gået noget. Nå. Vi har 100.000. Hvornår er vores Triceratops klar her? Det sker snart. Bring dinosaurs from the Jurassic era to the Jurassic World. No. Fences. Okay. Men jeg har lavet den her af dem her. Der er sådan 4 vores ham her klar. Vores første Triceratops på den her ø. Nu er vi unlocket et eller andet. Hvad er det? Hvad er det, hvis jeg så et eller andet unlock derovre? Hvad er det? Det er nok bare sådan inden for databasen eller sådan noget. Jeg ved ikke. Dem skal jeg have noget her. Ingen data. Nej, ja, okay, dem skal jeg have her. Dinosaurs. Brachiosaurus.
Men vi har allerede vores T-Rex-bur sådan nogenlunde klar til nogle af de næste afsnit, hvor vi måske skal have en T-Rex, eller hvor vi skal have en T-Rex, fordi jeg gider ikke have, at det her det bare skal blive spillet. Sådan, ja. Så hvis vi tager lidt vand herinde. Ja, hvis vi har sådan en lille ø her i midten med et træ ovenpå. Jeg vil have en ø med et træ ovenpå. Jeg vil have en ø med et træ ovenpå. Hvor? Nej, det er ikke han. Det er under terraforming. Scenery, mener jeg. Yep. Ikke så stort træ. Okay. Hvad kan jeg lade det? Den her. Vi skal have nogle træer på vores ø her. Vi har 3 træer på vores ø. Look at that. Vi har 3 træer på vores ø nu. Så kan vi måske endda have den der feeder derinde. Men det var spurgt til vores T-Rex, når vi engang har penge nok til det. Som nok aldrig kommer til at ske. Ej, det gør det nok på et tidspunkt, men vores setup Spep, han ser vist glad ud. Han vil godt kunne tænke sig lidt flere mennesker, men eller lidt flere af hans egen art. Men han har allerede så fint. Ja. Okay. Men vi har det sådan rimelig godt i vores pakke her. Hvis vi lige kunne tjene lidt mere, så vi kunne interessere os op til mere, så vi kunne få vores rating lidt højere op igen. De vil gerne have lidt flere forskellige slags dinoer, vores mennesker her. Ja. Så mangler vi kun 30.000, det vil sige om et halvt minut, så burde vi have penge nok. Nu tjener vi 61.000. Okay, det tal der stiger. Så må du meget gerne lige komme op på 30.000, tak. Kom så. Kom så penge. Penge. Hey, nu. Nu har den bare ikke fail. Jeg har ikke lyst til at miste 230.000. Men vi er nødt til at se, om den fejler i næste video. Så husk at dele videoen med jeres familie og venner, og husk at dele kanalen med mine venner, eller med jeres venner og familie. Og husk at sige, at de skal subscribe til min kanal. I må altid gerne huske at subscribe, like og skrive en kommentar. Og det var alt fra KammerGamer.dk her på KammerGamer.dk kanalen. Ja. Husk at vende og se mine shorts. Ja! Og husk at subscribe. Det var alt fra KammerGamer.dk. Nu er det faktisk rigtigt. Ja, nu.